Ja, så byder vi igen velkommen til dagens tema, dagens tredje indlæg. Det er Jérôme Genevas, seniorforsker på DTU Space. Og jeg tror godt, at man må sige helt uformelt, at du er DTU Spaces franske prins. Så siger man nok ikke noget forkert. Titlen på dit talk i dag er Røntgen, observationer, neutronstjerner. Velkommen til Jérôme. Tak, Ulla. Og goddag. Så før jeg begynder at fortælle jer om røntgenobservationer af neutronstjerner, lad mig lige først introducere, hvad neutronstjerner er for noget. Eller rettere sagt, hvad de ikke er. Fordi udtrykket neutronstjerner er ret misvisende. Fordi de virker stjerner, som vi ellers kunne forestille os. For eksempel solen som en gaskugle. Og de består heller ikke kun om neutroner. Så hvis nu I tænker, nå, jeg vidste allerede ikke så meget om neutronstjerner, så vil vi endnu mindre. Det er selvfølgelig ikke en mening, så jeg skal nok fortælle jer, hvad vi ved om dem fra de observationer, vi har fra dem. Men lad os først tænke på, hvor de kommer fra, eller hvordan de er blevet dannet, de der neutronstjerner. Og så er der en slide, som opsummerer en lang forelæsning omkring udvikling af massive stjerner. Og når man siger massive, det betyder, at det er nogle stjerner, som er mindst 8-10 gange mere massive end vores egen stjerne, altså solen. Historien begynder med, fra en... jeg ved ikke rigtigt, om den der virker. Her. Eller ikke. Altså her har vi en gasstøv, fyldt af gas og støv, som trækker langsomt sammen til at på grund af den egen tynge kraft danner en lille protostjerne. Og begyndelsen af historien er den samme, om det var en massiv stjerne eller en stjerne ligesom solen. Det er der, det begynder at være forsket lidt. Fordi så massiv en stjerne, som vi snakker om nu, brænder deres hydrogen hurtigere, de lever meget kortere levetid. Altså i stedet for 10 milliarder år, som solen kan leve, kan det være et tusindel af det, altså 10 millioner af år eller mindre. Så det bliver til en kæmpestjerne, en superkæmpestjerne, som til sidst vil eksplodere gennem en kollaps supernova. Og det er det, som solen vil ikke gøre. Solen vil ikke eksplodere. Den vil bare udvide sig som en slags sæbeboble til en planetarisk tog. Her har vi altså en eksplosion, hvor noget bliver tilbage. Det er både en rest af en supernova, som man kan observere, og så resten af stjernens kerne. Og den kerne, det er enten en sort hule, som jeg hørte om lige før, eller en neutronstjerne. Og det kommer an på, hvilken masse der er oprindelig i den stjerne, og hvad den består præcis af, faktisk, og hvor meget der er tilbage i den kerne. Så hvis nu der er mere end 3 gange solens masse tilbage i kernen, så har man at gøre med en sort hule. Hvis den er lidt mindre massiv, så er det en neutronstjerne. Men en neutronstjerne skal alligevel være mere end Allen Gang, mere massiv end solen. Fordi ellers har man en vid værve, som det er det, solen vil blive til om 7 milliarder år. Så det er lige et vindue af masser for de der neutronstjerner. Altså mellem Allen Gang til op til 3 gange solens masse. Så størrelsen er noget meget vigtigt for en neutronstjerne. Fordi de stjerner, vi kender, de er nemlig meget, meget store. Solen er for eksempel cirka 100 gange større end jorden. En hvid værve er nogenlunde lige så stor som jorden. Her kan I se størrelsen for en neutronstjerne. Det er noget, man kan faktisk cykle rundt omkring.
det er cirka lige så stort som Storkøbenhavn område. Hvis jeg placerer centret for en neutronstjerne på Københavns Rådhuspladsen, så er vi her på DTU på overfladen af den neutronstjerne. Det står her. På venstre, radius cirka 12 km. Dens masse, som sagt, gennem, mellem den vindue er en gang til tre gange solens masse. Dens temperatur, 1 million af grader. Så alors, nu kan vi se, det er ikke den slags som solen, fordi det er faktisk en tusind gange varme på overfladen af neutronstjerne. 1 million grader, det er næsten den temperatur, der er i midten af solen. Nu snakker vi om overfladen. Dens magnetfelt, hvis I tænker på solens magnetfelt, er cirka 1 gauss. Vi snakker om gauss. Det er 10 minus 7 gange en Tesla. En 10 millionième en Tesla. Så neutronstjerne, de kan have magnetfelter op til 100 millioner til et tusind milliarder, eller 1 million milliarder gange solens magnetfelt. Deres densitet er enorm i forhold til alt det vi kender. Det er faktisk de mest tæt objekter, man kan forestille sig. Det er nogenlunde eller mere end tæthed, der er i en atomkern. Så derfor siger jeg, at det er måske ikke engang neutroner, som en neutronstjerne består af. Fordi det er endnu mere tæt end neutroner. Ind i deres kern i hvert fald. I neutronstjernes kern. Tyngdekraften på overfladen igen. Det er 100 milliarder gange den tyngdekraft, som vi kan opleve her. Det vil sige, hvis jeg dropper noget, lad den falde frit. Min nøgle, de rammer jorden med knap 10 meter per sekunds hastighed. Hvis det var på en neutronstjerne, så ville de ramme overfladen med cirka 3000 km per sekund. Det er altså en undre del af lysets hastighed. Og sidst, men ikke mindst, deres rotation hastighed. Det kan være op til flere hundrede gange omdrejning per sekund. Altså ifølge teorien, når man tænker på deres størrelse og deres tæthed, det kan være op til 800 hertz. Så nu kan I forestille jer, den der store, cool, meget solid tæt, lige så stor som hele det område, vi lever her, med en temperatur på 1 million grader, som roterer på sig selv måske 10 gange hurtigere end en vaskemaskine, mens den er ved at centrifugere. Jeg ved ikke, om jeg engang kigger på det. Jeg synes, det er fascinerende at se på det. Man kan faktisk ikke se, at den roterer så hurtigt der. Det der, det er 10 gange hurtigere, som sagt. Så det er det objekt, vi snakker om. Og den overflade er meget solid, som sagt, så det er ikke noget at gøre med solen, for eksempel, hvor man kunne bare trænge igennem, fordi det laver gas. Så nu kan vi observere faktisk de objekter. Her har I 4 billeder, lavet en sekvens som en lille film, som viser den pulsar, som er i midten af krabbetogen. Det billede er noget, man kan optage med en almindelig optisk teleskop. Det er altså godt nok Hubble rumteleskop, der har taget det fine billede her, men i princippet er noget, man kan se med almindelig lys. Hvis man kigger i midten af det gastog, så finder man noget, som bipper. Bip, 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 bip. 30 gange per sekund. Det er altså en pulsar. Den blev optaget første gang i radiobølge, som de fleste pulsar vi kender. Og vi kender mere end et par tusind i vores galakse. Som de fleste de pulsar i røntgenbølge. Den der pulsar også i røntgenstråling. Og det er fordi den er
forholdsvis nyt. Det er en af de nyeste, vi kender, fordi den stammer fra den supernova-explosion, som man kunne observere for knap 1.000 år siden. I år, 1.054, for at være præcis. Og vi har nogle registrering af den observation fra, for eksempel, kineserne. Så når man kigger i det samme område, hvor kineserne har registreret den observation, så ser man det her. Så vi ved på den måde, at det stammer, altså den supernova rest, vi observerer her, stammer fra den supernova explosion fra år 1.054. Så derfor, den pulsar, den er meget ny. Så husk, at den er i virkeligheden kun 10-15 km stor i radius. Så det er umuligt at se den selv, den neutronstjerne. Det man ser på den hvide plet her, er nogenlunde lige så stor som hele vores solsystem. Men netop fordi, der er stadigvæk en masse aktiviteter omkring den neutronstjerne. Det er som en enorm gaskugle af partikler og stråling omkring den, som stråler den røntgenstråling, vi kan observere. Her er en lille teoretisk skema om, hvordan vi forestiller os, at neutronstjerne ser ud. Den ligner så altså jorden på en måde. Altså det er både et skorpe, en kappe, en kern. Så igen, det er i virkeligheden ikke noget at gøre med en stjerne. Så det er en animation nu. Før jeg viste ægte billeder, nu er det bare en animation af det, vi forestiller os, kan være en pulsar. Og en særlig slags af den, det er noget, man kalder en magnetar. Når magnetfelt kan være op til en milliard gange jordens eller solens magnetfelt. Det vil sige, det er magnetfelt, som er strålingkilde her. Så en gang imellem kan vi observere en glimt af røntgenstråling, som stammer fra, at som nu, skorpen på neutronstjerne, som følger magnetfelt bevægelse, den skal en gang imellem reorganisere sig. Altså det er en slags reconnection af magnetfelt. Ligesom I hørte måske før min kollega Christopher fortælle om reconnection af magnetfelt på solen. Så i princippet er det lidt det samme fænomen, vi observerer her. Det er bare, som sagt, millioner og milliarder gange stærkere. Og derfor udstråler det i hård røntgenstråling, faktisk. Og det I ser her, det er så magnetfeltlinjer omkring pulsar. Og bortset fra de der røntgenglimt, så kan man observere, hvis de magnetpoler peger mod vores retning, så den fameuse puls, som forårsager, at vi kalder de objekter pulsar. Et andet eksempel er, hvis en neutronstjerne er i et system med en nebostjerne, altså en almindelig stjerne, som vi ser her, ligesom vores sol, for eksempel. Og så hvis den nærmer sig lidt for tæt på en neutronstjerne, så sker det, ligesom I hørte før med sorte huller, at tyngekraften af en neutronstjerne tiltrækker, og jeg siger ikke opsuger, men tiltrækker stoffet fra stjernen. Og fordi der er noget i fysikken, som siger, at impulsmoment skal bevares, når de to objekter kredser omkring hinanden, så stoffet falder ikke direkte mod neutronstjernen, men den vil falde og spiralere ind i på neutronstjernens overflade. Så det, I ser her, det er at accelerere rotation af neutronstjernen. Jeg kan vise den igen. Fordi der er mange ting, man kan se her. Det er selvfølgelig bare en kunstig animation, men som er lavet af faktisk observationer. Så det bliver først det, man kalder en accretion disk, som opvarmes på grund af gnidning, altså friktion, op til millioner af grader. Og det er derfor, man kan observere det i røntgen. Og så når, som sagt,
stoffer fra den almindelige stjerne falder mod neutronstjernen, den giver den impulsmoment til neutronstjernen, som får et skub og accélérer dens rotation, som I kan se her. Og det kan nå op til flere 100 gange per sekunde. Derfor kalder man det slags pulsar, millisekunds pulsar. Og vi kan cirka 300 af den slags i vores galaxe Mælkevejen. Så det får at vise jer, at neutronstjerne, det kan være forskellige ting. Der er forskellige omgivelser, som giver anledning til forskellige observationer og forskellige navne. En forholdsvis ny optagelse er netop et system, hvor man har observeret den samme neutronstjerne først i radiobølge, når den er som nu. Det ser her, der er ikke nogen accretion eller opsamling af stof fra neutronstjerne. Og så det stråling, der stammer fra neutronstjerne, er kun observeret i radiobølge. Når nu der er faktisk transport af stoffer fra den almindelige stjerne mod den neutronstjerne, så begynder det at udstråle i røntgenbølge. Og det er det, man ser med den jets, og så accretion skive omkring neutronstjerne. Så det igen bare en kunstig animation, er noget, som stammer fuldstændig fra faktisk observation, man har lavet for bare et par år siden. I både radiobølgeområdet, altså med radioteleskoper, og i røntgenstrålingområdet med røntgenteleskoper. Så det samme objekt, altså den samme neutronstjerne i et givende system, kan skifte stillstand fra den ene slags pulsar til den anden slags. Så det er noget, jeg kunne måske undgå at vise jer, men bare for minde jer om det store elektromagnetiske spektrum, som giver krav til den astronomiske instrumentering. Netop fordi når vi er her på jorden, så der er noget bølgelængde, vi ikke kan observere. Så det her, som funktion af bølgelængde, fra de korteste, altså røntgen eller gamma-stråling, til de længste mikrobølge og radiobølge, så kan man se, at der er nogle vinduer. Der, selvfølgelig i det visuelt, altså optisk, kan man se stråling fra universet, fra stjernerne, alt muligt. Det kan man også i radiobølge. Men heldigvis kan man sige, at vi beskyttet af atmosfæren af de hårde ultraviolet og røntgenstråling. Det er derfor, man ikke kan observere de ting, jeg har vist jer fra jorden. Man er nødt til at sende nogle instrumenter ud i rummet. Og bare for at vise jer en eksempel af sådan en satellit, som lige nu kredser omkring jorden, og den har gjort det siden oktober 2002. Det er ESA's satellit Integral, hvor vi kan være stolte for at have et instrument, som blev bygget i Danmark, som bliver vist her med det stråling, det røntgenstråling, som kommer igennem den maske faktisk her. Ja, jeg kan stadigvæk ikke bruge den der. Men der er noget, vi kalder en maske, lavet en masse små huller, som giver en slags kugle på en detektor. Og der er to af den samme instrument. De to kalder vi Gemix, og min god kollega Søren er faktisk den ansvarlig for den instrument. Så Gemix sidder på Integral, og er den, som har den bedste vinkeløpløsning i forhold til de andre instrumenter, som kan ellers observere i meget hårde røntgenstråling, man begynder faktisk at kalde det gamma-stråling. Så vi har et lille instrument på det satellit, som laver ellers de bedste billeder. Og på den måde kan vi identificere noget af de objekter, vi observerer i gamma- og røntgenstråling. Så det, jeg vil vise jer fra nu, det er nogle observationer eller resultater opnået ved hjælp af Gemix. Så vi skal kigge, Gemix og Integral. Vi skal kigge mod centret af vores galakse, Mælkevejen. Sådan ser den ud
Altså Mælkevejen, når vi har en flot mørk nat om sommer, mod Galaktiks centret retning. Som sagt, og den burde gerne skifte til røntgenstråling om lidt. Jeg har oplevet nogle gange problemer med den animation. Jeg håber, den virker ikke helt. Det er lidt tilfældigt. Altså, det burde være en animation, hvor vi zoomer ind i galaxiecentret. Men I ser her, det samme billede som før, altså Mælkevejen, som var i det optiske område, nu i røntgen, strålingområde. Så det er nogle falske farver, I ser her. Men hver af de farverige pletter, det er ikke nogle stjerner. Det er de systemer, som man kalder røntgen-dobbeltstjerner, hvor der er enten en neutronstjerne eller en sort hul, som er i gang med at tiltrække nogle stof fra en almindelig stjerne. Men de almindelige stjerner kan man ikke se, når man bruger en røntgeninstrument. Fordi røntgenstrålingområdet, det dækker en temperatur, som svarer til millioner af grader. Det er selvfølgelig meget varmere end almindelige stjerner, så derfor kan man ikke se dem her. Men vi ser det foregår omkring sortehulerne eller neutronstjerner. Igen, den akkretionsskive, som jeg viste jer før. Derfor, der er friktioner, og så opvarmning af stoffer til millioner af grader. Så afhængig af, hvor energirig de fotoner, vi samler fra de forskellige systemer er, så har vi givet dem forskellige farver. Fra de røde for de mest bløde systemer, altså bløde i røntgenstråling, til de hårdeste med de blå farver. Og som regel er de neutronstjerner lidt mere bløde end sorte huler. Det er virkelig ærligt, at den ikke vil køre, den der. Ja, den vil bare ikke. Men jeg kan... Ja. Så de der pletter, vi så, det var så noget, som stammer fra det område på det kunstige billede. Og slet ikke den almindelige stjerne her. Så vi ser bare et plet i vores instrumenter. De observationer, vi har, bliver så fortolke videnskabeligt på den måde fra forskellige retninger, altså vinkler, hvordan vi observerer dem med tid og forskellige områder i deres elektromagnetiske udstråling, så vi er nødt til sådan et billede af de systemer. Som ellers, I kunne se, det var bare nogle pletter. Og igen, så nu et rigtigt billede af det, vi faktisk har lavet med Jamieks observationer. De der pletter, det er nogle neutronstjerner eller sorte huler, som svarer til den model her. Og jeg kan lægge mærke til de mærkelige navn, vi giver dem. Altså, vi kalder ikke røntgenkilder, som vi kalder dem, ikke med flotte navn som stjerner, men vi giver dem nogle slags telefonnumre, som i virkeligheden svarer til deres koordinater i himlen med forskellige systemer. For eksempel den der, den hedder GX3+1, fordi i den galaktiske koordinatsystem, så det er en røntgenkilde, som er 3 grader i den retning, og plus 1 grad væk fra galaktikcentret, altså der, hvor vi mener, der er en supermassiv sorte hule deromkring, som vi ellers ikke kan se for tiden. Den er ikke aktiv. Alle de andre hvide pletter, så det er som sagt nogle røntgen-dobbeltstjerne-systemer, som er i gang med at være aktive, fordi de tiltrækker nogle stof. Men det gør de ikke altid. Det skifter. Det vil sige, når man tager det billede i dag, så vil man ikke nødvendigvis se, for eksempel, ja, det kan også være ligegyldigt, men for eksempel en af de sveste her, ja,
en et disveste kille her, den er måske kun aktiv en gang imellem. Og det kan opstå en ny hen der, hvor det ellers ikke er noget. Så man ikke kan se det samme stjernebille, kan man sige, hver nat eller hver dag, det er fuldstændig ligegyldigt om det er nat, og det er fordi vi observerer ud omkring jorden. Jeg mener her, hvis I kigger på nat og himlen i nat, den vil se fuldstændig ens ud, som den var natten før, eller 100.000 år tidligere næsten. Altså, Carlo Vaughan har næsten ikke ændret sig. Det er de samme stjerne, vi ser. Her, uge efter uge, ser man noget forskelligt, fordi der foregår faktisk noget aktiviteter omkring de systemer. Så hvis nu jeg zoomerer omkring det centre et det forrige billede, så vi har centre et galaxen der omkring. Og læg mærke til på de der tre stjerne, som laver et slags trekant, de plejer at være der næsten altid. Men som sagt, det kan være, at det opstår noget nyt, eller forsvinder noget, som vil igen komme synligt om et par måneder, eller et par år, eller vi ved ikke rigtigt. Og vi zoomer endnu nærmere, og det er det samme trekant, vi har her. Men nu er der en mere, som ikke var der før. Og den er været der for første gang observeret i september 2014. Så jeg har faktisk opdaget den først med intégrale. Og derfor har vi kaldt den IGR, fordi det stammer fra den første instrument eller facilité, som kunne opdage den nye kilde, og så dens navn ifølge dens koordinater. Og lige en måned senere var det endnu en, som jeg opdagede, igen med integral. Så bare for at vise jer, at nogle gange kan man være heldig i løbet af bare en måned, så er det nogle to nye røntgenkilder, som man aldrig har set før. Og så det kan være, at en af dem vil forsvinde og komme igen om et par år. De er faktisk begge to forsvundet nu, efter at være i gang et par måneder. Og vi ved faktisk ikke rigtig, hvad de var, eller hvad de er. Ifølge de andre observationer med andre faciliteter, vi har lavet dem, så er den deroppe nok en sort hul. Ellers, den der, vi slet ikke om det kan være en sort hul eller en røntgen, en neutronstjerne. Fordi det er faktisk meget svært at skille dem fra hinanden. De er begge to i et system, hvor de tiltrækker stof fra en stjerne. Og det vi observerer, det er igen den akkretionskive omkring dem. Så der er små forskel, som nogle gange gør det muligt at sige, non, det er nok en neutronstjerne, eller det er nok et sort hul. Men det kræver, at man har de nødvendige observationer. For eksempel for et sort hul, så kan man vide, som jeg har hørt før, hvis man kan måle dens masse. Hvis sort hul er i et binært system, hvor man kender masse af begge objekter, så kan man sige, at den kilde, den har en masse over 3 gange solens masse, så det er nok en sort hul. Men det er ikke altid, man kan gøre det. Noget, man kan være heldig med at observere en gang imellem, det er, hvis der er eksplosioner i de systemer, som kun kan stemme fra en neutronstjerne. Jeg skal først vise jer et lille animation, som igen stammer fra faktisk observationer. Her er en hvid vav. Det var den blå store stjerne, som faktisk er meget lille. Hvis stoffer bliver tiltrukket mod den neutronstjerne, og så der giver en ledning til en røntgenglimt, når vi kalder en X-ray burst. Så det I så der, det er nu skitseret på den lille schema. Hvis man ser systemet i den samme plan som accretion skive her, så stof i den accretion skive falder ned på neutronstjernes overflade. Og den danner så et lag af stjernestof. Og den er top så nul år, at der er en overflade
hvor det bliver dannet et lag. Hvis det var en sort hule, så ville det ikke være, så ville det ikke danne et lag stof, fordi en sort hule er ikke noget overflade. Den er bare en begivenhed horisont, som er ikke en fysisk grænse. Man kan bare trænge igennem og forsvinde fra univers måske. Men her, på en neutronstjerne, så er det noget, som stoffet falder mod og bliver. Så i lang tid bliver det dannet et tykke og tykke lag af stoffer, som mest består af hydrogen, fordi stjernerne består mest af hydrogen, eller helium, eller helium. Fordi det er så varmt på neutronstjernens overflade, så foregår det foregår i kernerne, eller ja, i centre af stjernerne, altså i vores sol, bliver det dannet energi via fusion af hydrogen kerner til helium kerner. Det samme foregår her på overfladen af neutronstjerne. Så vi kan faktisk observere noget, som ellers er umuligt at observere, det foregår, når det foregår i midten af en almindelig stjerne. Så det bliver dannet en tykke og tykke lag helium, som faktisk er ret ustabil. Så efter et stykke tid, og det kommer an på, hvor hurtigt eller hvor meget stof, der falder mod neutronstjerner per time. Så det kan gå flere timer, flere dage, flere uger. Det er ret tilfældigt, eller ret afhængig af, hvilket system vi snakker om. Men efter et stykke tid, bliver det så tyk et lag helium, som ikke kan blive stabil, så det giver anledning til en explosion, som man observerer her på et lyskurve, som en glimt af Röntgens stråling. Derfor kalder vi man det X-ray burst. Og så opsummerer fænomenet igen efter explosion, som er bare den tynde lag af helium, som svarer til en termonukleær eller kemisprængning, så er neutronstjernen fuldstændig det samme som før. Den er ikke blevet påvirket særlig meget af den eksplosion. Så kan accretion fortsætte og give anledning senere til endnu en ny Röntgenglimt. Så der er cirka 100 af den slags systemer i vores mælkevejen, som vi kender. 100% er neutronstjerner, fordi de laver den slags Röntgenglimt. Tykkelsen på den heliumlag, som jeg sagde, den er afhængig af, hvor hurtigt eller hvor meget stof falder mod neutronstjerne. Så vi har forskellige systemer, hvor det går længere eller kortere tid imellem to X-ray burst. Men de kan være mere eller mindre kraftige afhængig af, hvor tyk laget kan være. Og vi snakker ikke om særlig tyk lag, vi snakker om noget, som er 1 meter, eller 10, eller 100 meter. Og jeg skal vise jer de forskellige observationer. Så hvis jeg, hvad skal man sige, tegner alle de observationer, eller mange observationer i hvert fald, et alle de X-ray bursts, man a observé mais forskelli instrument il existe fort or som fonction de ders länge som här vist i logaritmisk skala i sekunder så lång de flest och det är 6000 i allt lång de flest de är mindre än en minut lång ta non faut. Cirka 36, det vil sige, det er 10%, eller ikke engang 5%, af dem, som har en varighed af 0 minutter, et kvarter op til en halv time. Dem kalder vi mellemlange burst. Hvorfor mellem? Så det vil sige mellem dem og dem der, som er endnu længere, som vi kalder superburst. De superburst, de varer flere timer. De tre slags er nogenlunde de samme fænomener. Det kommer bare an på, hvor tyk en lag af brændstof kommer til at eksplodere i den der X-ray burst. Så her har vi en
tynde lag, cirka 1 meter tyk, måske 10 for de længste, som består af helium og eller hydrogen. Og fordi hydrogen brænder lidt langsomt, der er lidt komplicer kernreaktion, som foregår der, den tager lidt længere tid at brænde fuldstændig hydrogen, så det giver anledning til lidt længere X-ray burst. Hvis nu den lag helium at få lov at bygge sig op til 100 meter, så det giver netop en anledning til de lange mellem burst, cirka op til en halv time. Men så, som sagt, vi har en kernreaktion, som producerer helium fra hydrogen. Det helium, når den brænder, enten ved at eksplodere eller brænde langsomt, den producerer så kulstof, altså carbon, kerner. Den carbon bygger også selv et lag under overflade af neutronstjernen, som kan være både tykkere, et lag af helium, og dybere. Så når en gang imellem, og det er meget sjældent, som I kan se, det kunne blive observeret 23 gange i alt i løbet af de sidste 40 år, altså siden vi har overhovedet mulighed for at observere himlen i røntgenstråling. Så det skete det, at en lag af flere hundrede meter kulstof er eksploderet, og det tager både lang tid for stråling komme ud, og for at lag at okkøle sig. Så derfor kan de vare flere timer. Så vi har de tre slags kernesprængning, som man kan observere. Og vi har med GEMIX, altså det danske instrument på integral, været heldig til at observere flere af de ellers sjældne mellemlange burst. En af de første eksempler, som blev observeret fra den kilde, som hedder GX3+8, hvis I kan huske, jeg viste jer den, fordi den var tæt på galaxiecentret. Så den viser først en kort glimt, og så en lang hale, som var en halv time. Og så det er blevet fortolket på den måde, at det er nok en almindelig helium glimt, som har givet en anledning til afkøling af en tyk lag, en blanding af helium og hydrogen, som tager lang tid til at afkøle sig fuldstændig. Så den slags mellemlang, husk, de er ret sjældent. Vi har færre end 40 eksempler for. Og så de superburst, som vi kun i halvt har 23 af, de er endnu mere sjældne. Så her har vi en GEMIX observation af begge to. Altså en mellemlang, det der var faktisk en halv time. Og en superburst, som var flere timer her. Så det jeg viser her, det er den lyskurve i røntgenstråling, som er optaget med GEMIX. Det står måske et sted, det var den 13. februar 2011. Og helen kan vi ikke se fuldstændig til sidst, fordi observationen var programmeret på forhånd, og satelliten skulle dreje mod en anden retning i himlen. Sådan var det. Men heldigvis har man andre instrumenter på andre faciliteter, som kan dække flere områder. Og slutningen af det superburst er blevet optaget af en anden japansk instrument på den internationale rumstation. Så på den måde er vi fuldstændig sikre på det, vi har observeret. Og det er altså en forholdsvis sjældent begivenhed, en mellemlang burst, som I kan se her, først er en kort, altså hver punkt svarer til en halv minut. Så det var som en glimt. Men altså allerede ret lang, lige så lang som de korteste vi har, som tog næsten en halv time for at afkøle sig fuldstændig, og lige så snart den var færdig, så opstår den eksplosion af den tykke kulstoflag under overflade. Og vi har stadigvæk problemer for at fuldstændig forstå, hvordan de to ting kunne foregå lige efter hinanden.
fordi det passer ikke med, med tale. Altså, det er ikke det kulstof, det er blevet produceret her, som kan give anledning til den superburst. Det skal være mere kulstof, som blev produceret lang tid før. Så måske var det lige den sidste glimt, det skulle til for at tænde den superburst. Vi ved ikke rigtig, hvordan vi skal fortolke det der. Men det er i hvert fald noget, vi har observeret. Den sidste ting, jeg vil gerne vise jer, det er fremtiden. Så jeg har brugt den eksempel af integral, som satellit, vi bruger til at observere neutronstjerner. Men næste år, håber vi at have en ny instrument på den internationale rumstation, som NASA skal sende op til i januar. Den hedder NICER. NICER står for Neutron Star Interior Composition Explorer, på godt engelsk. I kan se her den internationale rumstation, og NICER er faktisk et instrument, som består af 56 slags teleskoper, som vil koncentrere røntgenstråling på en måde, at vi vil opnå den bedste tidnøjagtighed overhovedet, som ingen instrument har været i stand til at nå før. Så vi vil kunne observere hurtige begivenheder med større nøjagtighed. Så det, man håber til på at observere, det er for eksempel pulsar med hurtige hastighed, og på grund af krumning af lyset, fordi neutronstjerner er alligevel næsten en slags sort hul, som jeg har hørt før, så kan tyngdekraft fra et sort hul krumme tidsrummet omkring den, så det kan en neutronstjerne også gøre, bare i en lidt mindre grad. Men det vil sige, at man kan faktisk se det der BI neutronstjerne i forhold til os. Så selvfølgelig er den ved at rotere. Vi ser neutronstjernen fra en side, men fordi lyset bliver bøde også en del af det, der er på den ene side af neutronstjernen, kan komme i vores retning. Så ved at måle, måle formen for lyskurven af de pulsar, så kan man opnå en hvad skal man kalde det på den? Altså på engelsk, det er det compactness. Og ved at måle compactness af neutronstjerne, så har man mulighed for at have den mass og størrelse ratio. Og derfor vil man, håber man, have en mulighed for at have en bedre forståelse af, hvad de består af. Uden at komme i detaljerne, har man flere teorier omkring, hvad neutronstjerne består af. Så det svarer til nogle forskellige ligninger. Her med NICER åbner man til at fjerne nogle af dem og kunne beholde få af dem. Og så på den måde vil man kunne vide, om en neutronstjerne faktisk består mest af neutroner, eller er det noget mere eksotisk, ligesom for eksempel quarks, som selv neutronerne og protoner er lavet af. Så jeg slutter her med en sidste animation af det, som viser det, NICER vil gøre, altså den vil observere himlen set fra den internationale rumstation på den måde, og følge forskellige targets. Tak for opmærksomheden. Ja, tak til Jérôme.